Hvad så YouTube, og velkommen tilbage. Vi er stadig i gang med den her bane, og jeg startede faktisk lige efter, at vi sluttede. Så vi kører bare videre derfra. Det næste vi skal købe, det er et bomb. Det der. Jeg kan huske navnet, men det får vi at se. Men jeg vil faktisk også have en glue gunner factory og library. Glue factory building. Og vi vinder uden at miste et liv, så får vi Bloodstones. Og det har vi ikke råd til, fordi vi købte jo opgraderet bådsstrand. Øj, det er den her bane, der er så nemt. Man skal bare sidde. Bum. Bum, I win. Jeg kan ikke opgradere mig overhovedet ikke. Okay, jeg har opgraderet mig lidt, men jeg er stadig klar. Helt til 3 rundt uden at opgradere mig. Selvom det kun er easy i starten, så er det faktisk lidt svært. Eller det bliver meget hurtigt sværere i midten af byen. Jeg er ikke klar hvorfor. Det er lidt mærkeligt. Pis, mand. Fuck mit liv. Et liv mistede jeg. Nå. Upgrades. Nu går vi til den her, som vi kan bygge ved siden af. Fint. Nu skal jeg også spare lidt på en Bloodstones, men nej, det er så video. Money, make it rain. Jeg har ikke nogen coin på den her. Men jeg fik man kan sige bare, hey guys, du kan faktisk bruge det der for dreng, hey, du kan faktisk bruge. Der var et eller andet jeg ville. Nå, nu klarer jeg den her, og så tror jeg på en måde, at jeg faktisk næsten slutter episoden, men det var faktisk lidt stille. Og så stiller jeg mig mere, og så så det. Level 7. Og nu kan vi lave glue cloner factory. Nej. Jeg prøver faktisk ikke at gå så meget, men jeg elsker den der. Det kommer sådan lidt klister længere tid. Sådan der. Jeg sparer op til den her, fordi den går sådan alle dem i området. Man kan ikke kun smide det i den, eller
skyde på hinanden. Alle dem i området kan skyde på. Jamen, det synes jeg faktisk, vi er noget. Nå, ej, på hvad? Jeg vil prøve den her bane, så slutter vi ikke. Om det var en smart idé, jeg købte en kanon til at starte med. Det er sådan noget. Den er også ret god. Men jeg vil råde at se, hvis I begynder at lave sådan en let's play eller noget, start med. Men først I bare skal købe det nye game, og så opgradere den lidt. Altså, I kan se nu, hvordan den ringer over 100. Altså, den har ringet mere end den her. Kan man ikke? Google. Am I on this train? Ja. Vi skal ikke spørge mig, om det er min skole. Jeg skal have ninja herop, lige her. Eller bare sælge den og sige, godt for og så bare køre igennem nu. Okay, man kan ikke sætte dem, der er et krydsord i det her område. Man kan godt sætte den her, men man kan ikke sætte nogen steder. Det er sgu da dumt. Man burde godt kunne sætte den her, men ikke den her. Det giver ikke en fucking skid i det her spil. Og det ser ud som om, at Go Gaming er ved at vinde en af de lidt svære baner på medium mode. Og det er lidt svært end easy i hvert fald. Ja, det var den koster 5, og det, jeg gider ikke bruge mig på det. Lort. Lupse. Men man kan, jeg kan ikke vinde den der uden at miste. Og jeg ved ikke hvorfor jeg gjorde det, men det var sejt nok. Men så vil jeg sige tusind tak for I så meget. Tusind tak for I så meget. Ses næste gang.